Okay, hej og velkommen til, jeg ved ikke hvad, stribershow. Folk, de står i køer i lange baner, og de står alle de allermærkeligste steder og ser på. Jeg ser ikke engang på. Jeg tager mig en tur. Vi vil gerne bede striberne venligst komme her ind på scenen, som der kun er en. Det bliver et langt show. Det ser ud til, at hun snart kommer. Jeg får set meget mere af det, end de andre gør. Hvad er det for en støj? Det var dog irriterende. Nu går jeg ud og siger, hvad det er for noget, og de mennesker, der hører.